Velkommen til podcasten Lys i Mørket. Mit navn er Thomas, og denne gang vil jeg prøve et nyt format af. Jeg kommer stadig til at have gæster med som det primære fokus, men jeg synes også, det kunne være fint med nogle afsnit, hvor jeg vil fortælle om forskellige emner, der er relateret til at bedste børn. I det her afsnit vil jeg fortælle om en bog, jeg har læst, eller måske egentlig nærmere lyttet til, tilbage i december måned. En bog, jeg også ofte har refereret til i de første afsnit af podcasten. Bogen hedder Min usynlige søn, og den er skrevet af Esben Kjær om tiden før, under og efter han mistede sin 7-årige søn Sebastian til kræft. Bogen fik jeg anbefalet i sorggruppen. Den har gjort et stort indtryk, da jeg læste den, og den har været en stor del af min egen sorgproces, hvor jeg skulle finde mig selv. Det er en af de bøger, jeg aldrig glemmer. Jeg vil selvfølgelig ikke sige alt om, hvad der står i bogen, for ligesom når jeg har nogen med inde til en samtale, er det ikke min historie at fortælle. Det er Esbens historie, og den synes jeg, du bør læse. Han tager nogle rigtig gode emner op i bogen, som har gjort et rigtig stort indtryk hos mig. Så jeg kommer til at gøre det på den måde, at nogle af de emner, han tager op, vil jeg også gøre min egen tanke omkring. Starten af bogen er virkelig sørgelig. Esben tager læseren med i tiden op til deres søn døde, og ligesom i afsnittet med Mona her i podcasten, er historien fortalt på en måde, så jeg ikke kunne holde tårerne tilbage, på trods af, at man ved, hvordan det desværre ender. Ja, faktisk imens jeg optager det her afsnit, er det jo egentlig også måden at sørge for, at alle afsnit foregår. Det er ikke noget, jeg har tænkt på før nu. Om det er en underbevidst inspiration, ved jeg ikke, men det er samtidig også den mest naturlige måde at fortælle historien om et tab på, nemlig før, under og efter. Der er mange tanker, der har sat sig, mens jeg læste bogen. Ting, jeg ikke har tænkt på samme måde, som inden jeg læste bogen. Nemlig, hvordan man i Danmark behandler de døde. For realiteten er, uanset hvor voldsomt det kan lyde, så er det desværre sådan i Danmark, at de døde ofte dør 2 gange. For som Esben ganske fint skriver det, først dør man fysisk, og så bliver man tidigt ihjel derefter. Lige præcis det citat har virkelig sat sig fast på mig, for min datter skal ikke dø 2 gange, og det ønsker jeg heller ikke, at andres børn skal. Min datter vil ikke skal tales om, hun skal huskes, hun skal mindes og nævnes, var hun en del af familien, for det er hun. Vi døbte hende, vi holdte hende, vi mærkede hende, og det gjorde de, der tog imod tilbuddet også. Selvfølgelig blev hun ikke talt om på samme måde som min søn Elliot, og det synes jeg giver god mening. Det er ham, der er her, og ham jeg skal passe på og være der for og lege med så meget som muligt. Men jeg bliver glad af at tale om min datter, og det skal der ikke have nogen tvivl om. Og sådan er jeg sikker på, at andre, der også har mistet sine børn, har det. Ellers kunne jeg jo ikke finde deltagere til min podcast. Det skal også samtidig siges, at jeg godt kan forstå dem, der kan være utrygge ved at komme ind på emnet, for det er bare så hårdt at tale om, og det ved jeg godt. Men det kan virkelig aldrig blive hårdere, end det er i forvejen, og de fleste af os, der har mistet, bliver virkelig kun glade for at blive spurgt ind til den, vi har mistet, eller dem for den sags skyld. Og egentlig tror jeg også, det er tilfælde, hvis det er bedsteforældre, forældre, venner og kærester, som er gået bort. Vi vil gerne, at de bliver mindet. Og jeg håber virkelig, at vi kommer til at dyrke de døde mere, end vi gør nu. Jeg ved godt, det lyder forkert at sige dyrke de døde, men sådan nogle som mexikanerne, de har virkelig fået fat i deres måde at gøre det på, nemlig at fejre dem, der har været her, eller kunne have været her for den sags skyld. Esben kommer også ind på spiritualitet og religion. Han har en tro om, at der er mere mellem himmel og jord, men han kritiserer samtidig trenden om ateisme, mens han også skal ud på kirkens aflåste døre, mens præsterne under deres gudstjenester hverken giver de sørgende trøst eller svar på de spørgsmål, der må være om døden. Og jeg kan egentlig godt se, hvad han mener, for hvis dem, der er tættest på den kristne Gud, selv tager afstand fra de døde, medmindre der er begravelse eller en helgens gudstjeneste, hvordan skal vi almene dødelige så også kunne have et bedre forhold til døden? Jeg forstår virkelig godt, at døden kan give en form for ubehag at snakke om, men jeg er heller ikke i tvivl om, at det er grundet den kultur, vi har skabt omkring emnet. For hvis andre kulturer kan have et bedre forhold til døden, hvorfor kan vi så ikke? Vi har ikke engang mulighed for at gøre en lille ting, som at tænde et lys til de afdøde i vores kirker, som man kan i de katolske. For at nævne nogle andre religioner, sidder man for eksempel Shiva i jødedommen, hvor man fremsiger daglige bønner. I Mexico fester man som sagt på de dødes dag, og Maori-folk laver hakaer. I bogen er Esben også ganske klar med, hvorfor han har skrevet Min usynlige søn. Han håber nemlig, at man læser den, inden man eventuelt selv mister et barn, hvilket han eller jeg for den sags skyld ikke håber sker for nogen. Som nævnt til at starte med det her afsnit, har bogen givet mig en hel masse, men det vigtigste at tage med fra bogen er følgende. Mister man et barn, er sorgen umiddelbart meget ens. Man kommer igennem de samme frustrationer og den samme form for sorg. Esben har dog mistet det, der var, nemlig den søn, han har kendt, omfavnet, opfostret og leget med, hvor jeg og andre, der har mistet sit barn under graviditeten, har mistet det, der kunne have været, og den fremtid, vi havde håbet på, vi skulle have haft.
Og netop her tror jeg også samtidig, vi finder ligheden. Vores fremtidsplaner er bristet, og det er en helt ubeskrivelig svær proces at skulle igennem. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg egentlig havde troet, at det her afsnit ville vare lidt længere tid. Men jeg tror også, det er fordi, at det er vigtigt, at I selv læser bogen, og jeg håber virkelig, at jeg har givet jer en inspiration til at få læst bogen, uanset om I har mistet eller ej. Og det skal også samtidig siges, at det ikke er en reklame for en bog. Det er blot en anbefaling om at læse eller høre den, uanset om du har mistet eller ej. Bogen kan lyttes til, hvor du ellers lytter til bøger, og kan købes som bog stort set overalt. Ellers vil jeg blot sige tak for, at du lyttede med til det her første lidt mere specielle afsnit. Husk at give podcasten en anmeldelse, hvor end du hører den. På den måde kan du hjælpe podcasten på vej til at blive lyttet af flere. Du må også rigtig gerne følge podcasten på Instagram. Den er der linket til i beskrivelsen til dette afsnit. I næste uge lover jeg, at jeg har en gæst med. Det bliver Lisette, og vi havde også en rigtig god snak, men den kan du høre mere om i næste uge. Igen, tak fordi du lyttede med.